Hej og velkommen til min nye video. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en salto. Jeg går lige op på trampolinen først. Det er en trampolin. Så I kan måske starte med at dukke jer ned sådan her. Og så hoppe. Så hoppe. Så hoppe. Og så lad rulle. Så er det bare 10 gange. Så kan du rulle fald. Så lad rulle. Det var vist fint. Så skal vi til at lave nogle koldbøg. Så laver vi en koldbøg. Så laver vi 2. Så laver vi 3. Så laver vi 4. Så laver vi 5. Så laver vi 6. Så laver vi 7. Okay nu. Så skal I prøve en lille kolbe i luften. Sådan lidt. Jeg ved godt, at det var lidt svært, men gør sådan her. Jeg vil bare prøve alt, hvad jeg kan. Gør sådan her. Og så gør vi sådan her. Så prøver jeg lige at lave en salto. Igen. Og så her kan I se, når man skal lave en salto, så skal I også bruge jeres ben sådan her. Når I laver saltoen, så sprede den lidt ud. Lige godt ind på den. Så spreder man den lidt ud. Her. Og så holder jeg så ud. Og så prøver vi lige sådan. Hold vi igen. Jeg håber, I kan. Husk at like og subscribe og kommenter. Vi ses.